Hallo, hej politiet, hvad sker der? Hvad er det for noget? Fantastisk. Så er du endelig vågnet, ja. Jeg har jo sagt, har du fået at vide? Hvis man ikke har papir med, og skal over min grænse, så vil man slå det ihjel. Papir! Eller slå det ihjel. Ridderen!